God aften, lærerne. Jeg er her for at ledsage dig ind i drømmeland ved at fortælle en rolig historie. En historie om skovens magi. Lyt godt, sug ordene til dig, og jeg lover, at du i morgen kan tale helt nye ord. Luk øjnene og lyt til min stemme. Natten er blød og mørk. Jeg vandrer langsomt gennem den stille skov. Mine skridt er tyste på det bløde mos. Over mig visker høje graner i den svage vind. Himlen viser milde stjerner mellem grenene. Jeg trækker vejret dybt ind. Luften dufter af harpiks og gammel jord. Foran mig ligger en lille, åben lysning. Her vil jeg hvile i nat. Jeg ser en væltet træstamme ved kanten. Den er tør og perfekt som sæde. I midten ligger allerede noget gammelt brænde. Måske har nogen før lavet bål her. Jeg smiler og sætter min rygsæk. Du er lige bag mig. Jeg vender mig mod dig og nikker blidt. Velkommen, ven. Skoven tager imod os med fred. Sæt dig hos mig, hvis du vil. Jeg begynder at bygge et lille bål. Jeg samler tørre kviste fra jorden. Du hjælper tavst. Vi lægger kvistene forsigtigt oven på hinanden. Så tænder jeg et lille stykke birkebark. En blid flamme danser og vokser langsomt. Snart knitrer bålet stille som let regn. Lyset maler varme mønstre på vores ansigter. Jeg sætter mig og breder et uldtæppe ud. Det er blødt, tykt og dufter af hjem. Du må gerne ligge på tæppet. Mærk varmen fra bålet ved dine fødder. Jeg tager min lille gryde fra rygsækken. Med lidt vand og urter koger jeg te. Duften af mynte og kamille stiger op. Den blander sig med lugten af træ og harpiks. Du ånder dybt og smiler let. Dine skuldre synker en smule. Det er godt at være her, hvisker du. Jeg nikker og hører det stille sus i bladene. Vinden glider langsomt over lysningen. Den lyder som et fjernt, roligt hav. En ugle kalder i det fjerne. Dens kald er dybt og fredeligt. Jeg rækker dig en kop varm te. Du holder den med begge hænder. Varmen går helt ud i fingrene. Langsomt drikker vi og tier. Ingen hast, intet mål denne nat. Kun bålet, teen og vores åndedrag. Jeg ser dine øjne blive tungere. Flammerne spejler sig som små stjerner. Min stemme bliver lavere, blødere. Giv slip, ven. Her er du tryg. Natten vogter over os. Skoven kender os og beskytter os. Læg dit hoved på det bløde tæppe. Luk øjnene, hvis du vil. Hør det svage knæk fra træet. Hver gnist siger, alt er godt. Føl den bløde jord under dig. Den bærer dig blidt som en sky. Jeg trækker vejret langsomt sammen med dig. Et åndedrag ind, et ud. Jævn ro fylder lysningen. Stjernerne vandrer stille over himlen, men du behøver ikke se dem. Du må bare føle og lytte. Mit bål brænder for os begge. Dets varme omslutter dit hjerte. Jeg hvisker stille flere ord om ro. De glider som fjer ind i natten. Tag dem, hvis du vil. Lad dem gå ind i dine drømme. Teen bliver langsomt kølig. Det er i orden. Tiden betyder intet i aften. Kun ro, varme, venskab. Skoven ånder langsomt sammen med os. Dens blade vugger blidt i vinden. Hver lyd lyder som et roligt hjerteslag. Jeg ser ind i mørket mellem stammerne. Der funkler små ildfluer, små grønne lamper i skyggen. De bevæger sig langsomt, næsten som tanker, der falder i søvn. Du følger mit blik og smiler. Dit ansigt er blødere end for en time siden. Træthed bliver nu til ro, ikke til byrde. Jeg taler stille videre, så strømmen af ord bærer dig. Forestil dig, hvordan hvert åndedrag er som et blad, der synker til jorden. Det lander uden lyd, uden anstrengelse. Sådan må også din dag nu lande og blive stille. Jeg fortæller dig om en tid, da skoven var yngre. Dengang kunne dyr og træer bytte ord. Intet menneske lyttede, men månen forstod hvert samtale. En gang trådte en ung hjort hen til en gammel gran. Dens skridt var forsigtige, som ville den ikke vække jorden. Hjorten spurgte, hvor den skulle gå om foråret.
Granen susede længe, dens ord var dybe som jord. Den sagde, følg duften af de første blomster, så finder du vand og friskt græs. Jorden nikkede taknemmeligt og forsvandt mellem bregner og lys. Jeg ser dit rolige ansigt, mens jeg deler denne historie. Måske hører du i det fjerne en lignende susen. Måske taler en fyr derover med vinden. Alt her er blid tale, selvom den er lydløs. Lad denne tanke synke ind i dig. Hver gnist fra bålet siger ja. Ja til fred, ja til nat, ja til din søvn. Du skal ikke holde, ikke tænke, ikke planlægge. Dine øjenlåg er tunge, men behageligt tunge, som et varmt tæppe over drømme. Lyt til din vejrtrækning. Den flyder roligt, jævnt, sikkert. Mærker du, hvordan jorden vibrerer svagt? Det er skovens hjerte. Det slår dybt under rødder og sten, langsomt, stærkt, venligt. Hvert slag siger, du er velkommen. Din krop lytter og giver slip. Måske ser du bag lukkede øjne grønne bølger, rolige linjer, blødt guld. Det er godt. Lad farver komme og gå som skyer. Jeg bliver her, holder vagt, fodrer bålet, tæller stjerner. Du må synke videre, dybere, lettere. Skoven holder dig, vinden dækker dig, mørket synger stille. Der er ingen hast, ingen stiger i morgen, kun ro nu. Hvis tanker kommer, sæt dem som små både på en flod. De driver væk i natten, uden spor, uden vægt. Du bliver her, varm, tryg, fri. Jeg visker endnu et sidste billede. En lysning fuld af blå blomster under morgentåge. Den venter engang på dig, men nu sover du. Lige her, lige i dag. Træk vejret dybt igen og lad luften gå blidt. Alt bliver lettere, blødere, mere stille. Flammerne danser langsomt. Røgen dufter af fyr og sødme. Skyer af drømme stiger op med røgen. Deres former opløses som tanker i søvn. Jeg sidder tæt ved dig, vogter natten. Din hånd ligger roligt ved siden af dig. Jeg dækker den med et stykke tæppe. Varme bliver. Stilhed bliver. Og du glider videre ned i sød dybde, rolig, sikker, elsket. Bålet knitrer videre, men natten bliver endnu stillere. Jeg hører gnister stige stille op mod himlen. Hver gnist bærer en lille historie af lys. Jeg hvisker disse historier, så du kan drømme dybere. Lyt, ven, og lad ordene flyde som vand. Under vores leje ligger tykt, blødt mos. Mos gemmer gamle minder fra skoven i grønne puder. Hvis du er helt stille, kan du måske ane dem. Luk øjnene endnu tættere og lyt indad. Der synger små stemmer, bløde som morgendug. De fortæller om årets første regn. De fortæller om unge svampe, der forsigtigt kigger op. Du ånder langsomt, dit bryst hæver sig roligt. Hvert åndedrag kærtegner mosset og siger tak. Mosset svarer med mild kølighed under dit tæppe. Jeg husker en gammel legende om lysende mos. I nætter uden måne var det meget velkomment. Dyrene brugte lyset til at vise unge træer vej. En gang førte glødende mos en lille grævling til vand. Han var tørstig efter en lang dag i underskoven. Mosset glimtede som stjerner på jorden. Grævlingen fulgte den blide sti, skridt for skridt. Til sidst fandt han en stille bæk mellem bregner. Han drak, takkede og sov sikkert i en hule. Sådan fortæller mosset endnu i dag om venskab og vej. Jeg stryger blidt over jorden ved din side. Overfladen er kølig, men nedenunder pulserer liv. Nogle gange blinker en grøn prik og forsvinder igen. Måske har du allerede set dette fine skær med lukkede øjne. Det hilser dig, viser, at drømme er velkomne her. Lad dine tanker blive som blødt mos, grønt og stille. Tanker behøver i dag intet holde fast, intet bevise. De må give efter blidt som grene i vind. Mærker du, hvordan hver celle bliver lettere? Det er søvnens kunst, langsom og venlig. Jeg lægger endnu en lille pind på bålet. Den fanger hurtigt, men brænder i roligt, dybt rødt. Rødt lys danser på dit lukkede ansigt. Det ligner morgensol over stille vand.
Jeg smiler og ånder sammen med dig i samme takt. Indånding, blid pause. Udånding, tom pause. Skoven hører dette stille mønster og svarer. Svarene kommer som bølgende grene højt over os. Grenene hvisker, sov, hvil dig, stol på. Jeg gentager stille, så dine drømme hører det. Sov, hvil dig, stol på natten og dig selv. Du synker dybere i skovens grønne pude. Selv stjernerne over os blinker nu sjældnere. De giver dig mørke, så drømme kan vokse. Og sådan glider du videre ind i blød stilhed. I det fjerne mumler en bæk, stille som en glad tanke. Dens klang ruller gennem dalen og når os som silke. Vand, jord, ilt, luft, alle elementer er venner. De holder sammen dine drømme i en ring af lys. Jeg puster forsigtigt i gløderne og lader dem blusse op. Flammerne svarer med en dyb, summende tone. Denne tone føles som jordens hjerteslag. Jeg lukker kort øjnene og takker natten. Den giver os beskyttelse, mørke og gyldne gnister lige meget. Med tak lægger jeg min hånd på dit hjerte. I denne blide nat begynder jeg en ny historie til dig. Den handler om talende sten dybt i skovens hjerte. Forestil dig en bred flod af måneskin, der glider over grå klipper. Disse klipper ånder langsomt som gamle skildpadder. Deres stemmer er dybe, bløde og venlige. Jeg hørte dem en gang, da jeg sad helt stille ved vandet. Stenene sang om tid, som flyder som vand. Aldrig hurtigt. Aldrig højt. De mindede mig om, at hvert hjerte slår i egen rytme. Også dit hjerte må nu finde sin stille takt. Lyt kort ind i dig selv. Mærker du den rolige puls? Den er som stenenes sang. Jeg fortæller videre. En aften kom en klog ugle til stenene. Hendes fjer skinnede sølvgråt i månen. Hun søgte råd, fordi hendes unge vinge var træt. Stenene lyttede længe og svarede i blide bølger af lyd. De sagde, hvil dig, lille fugl, og stol på natten. Din vinge vil heles, som vand omfavner en sten. Uglen lukkede øjnene og lagde hovedet mod en varm klippe. Der sov hun dybt til gråmorgen. Da hun vågnede, var vingen let og stærk på én gang. Så lærer stenene tålmodighed og tillid. Måske har du også brug for denne stille lærdom i dag. Lad ordene flyde som køligt vand over dine tanker. Tag kun det, der gør dig godt. Lad alt andet gå videre. Jeg lægger en ny kævle på bålet. Den knækker kort og gløder så roligt rødt. Dens duft blander sig med frisk natluft. Du ånder dybt ind, så blødt ud. Hvert åndedrag lyder som en lille bølge ved stenenes flod. Din krop bliver tung som granit, men dit sind forbliver lyst som måneskin. Denne tilstand er sikker, fredelig, helt rigtig. Foran os danser en gnist højt og forsvinder. Forestil dig, den bærer din sidste bekymring langt op i himlen. Du behøver intet holde fast. Alt falder roligt på plads. Jeg hører floden i det fjerne. Den summen er stødt, men flydende. Så må også din drøm snart flyde, blød og klar. Måske møder du uglen i drømmen, stærk og dog blid. Måske hviler du på varm sten under stjerner. Hvor end din drømmevej går, forbliver den sikker og lys. Jeg lover, bålet brænder videre til morgenen kommer. Nu giver jeg dig endnu en slurk varm te. Dens urter smager milde og venlige. Koppen er let i din hånd. Drik langsomt. Mærk varmen i din mave. Læg dig så tilbage og luk blidt øjnene. Stenene synger stille, bålet summer, skoven ånder. Alt er i rolig harmoni. Du må glide. Dybere, videre, sikkert. Hvert hjerteslag bliver langsommere, hver muskel slapper af. Natten dækker dig som et mørkt fløjlsklæde. Stjerner blinker over dig som stille venner. Jeg bliver her, holder vagt, fortæller stille historier. Min stemme bliver blødere, ord færre, pauser længere. Snart hører du kun din vejrtrækning og fjerne vandmelodier. Lad dig bære, du stille rejsende. Din nat er sikker, din søvn velkommen. Jeg ønsker dig fred i hjertet og lys i drømmen. God nat, ven.
Sov blidt, sov dybt, sov let. Skoven forbliver stille, men en svag lyd kalder nu på os. Det er bruset fra en nær bæk, klar og venlig. Jeg rejser mig langsomt og rækker dig hånden. Kom, vi går kun for skridt, helt uden hast. Bålet bag os brænder videre, sikkert og trofast. Vi træder på blødt mos, som giver efter under sålerne. Hvert skridt er blidt som et kys på jorden. Snart ser vi sølvblankt vand glimte mellem mørke rødder. Bækken flyder roligt, som fortalte den gamle vuggeviser. Jeg knæler og rører det kolde, klare vand. Det føles frisk, men ikke vækkende. Snart beroligende. Du sætter dig på huk ved siden af mig, øjnene halvlukkede. Hører du den stadige susen? Den lyder som nattens dybe åndedrag. Jeg hvisker en historie, som bækken engang fortalte mig. For mange ioner siden var dette vand rent stjernelys. Det søgte et sted at hvile langt fra himlen. Jorden åbnede en sti og inviterede lyset ind. Af lys blev vand, som nu glider blidt gennem dalen. Derfor funkler hver dråbe som en lille galakse. Dyr kom og drak, blev stærke, forblev venlige. Selv stenene takkede ved at blive runde og bløde. Bækken lå stille og gav alle væsener rolige tanker. Jeg fylder min hule hånd med vand og byder dig det. Du tager en lille slurk, kølig og sød på samme tid. Vandet flyder videre, det holder intet fast, men mister intet. På samme måde må du lade dine sidste tanker flyve. Forestil dig, hver tanke er et blad på overfladen. Strømmen tager bladet, bærer det om et sving, slipper det. Snart er fladen igen klar og åben for stjerner. Din sjæl må være lige så klar som denne blide strøm. Jeg fortæller om en lille ræv, der engang drømte her. Han lagde sig ved bredden og så sit spejlbillede danse. Vandet viste ham ikke kun hans ansigt, men også hans hjerte. Det flammede som rødt efterårsløv i den klare spejl. Ræven forstod, at han var modig, selvom han var lille. Med denne viden faldt han i søvn, tryg og tilfreds. Måske viser vandet dig nu også noget smukt. Kig kort ned, selv med trætte øjenlåg ser du lys. Ser du stjernerne, som opløses blidt i floden? Det er dine ønsker, næsten opfyldt, næsten fred. Jeg breder vores tæppe tæt ved bredden, blødt og varmt. Du må lægge dig, hovedet tæt ved bækkens mumlen. Lyden masserer blidt dine tændinger, beroliger hver muskel. Jeg sætter mig ved siden af, min hånd hviler let på din arm. Vi lytter sammen til verden næsten bliver lydløs. Din vejrtrækning bliver dybere, langsommere, følger rytmen. Ind som en bølgetop, ud som blid tilbagestrøm. Jeg nynner stille en tone, næsten som bækkens sang. Du nikker let, måske allerede halvvejs i drømmeland. Lad dig drive videre, kære vandrer. Jeg holder vagt, bækken holder melodien, natten holder rummet. Snart er du vægtløs som vand, der bærer sig selv. Sov, ven. Den stille drømmes flod omfavner dig nu. Vi vender langsomt tilbage fra bækken til bålet. Gløderne møder os med rolige røde øjne. Jeg lægger endnu en let gren på. Den tænder stille og giver gyldne gnister. Du sætter dig igen på tæppet og trækker vejret dybt. Dit blik er afslappet, næsten sovende. Jeg begynder at fortælle om de ældste træer. Disse kæmper står længere mod nord, hvor dalen bliver bredere. Deres træ er mørkt, deres harpiks dufter sødt. Man siger, de drømmer den samme drøm hver vinter. Det er en drøm om solrige dage fra urgammel tid. Dengang kunne de bevæge deres grene som fingre. De malede mønstre på himlen og sang dybe kor. Dyrene lyttede ærbødigt og fandt råd i sangen. En gang, fortæller skovskader, kom en gammel bjørn til dem. Hans pels var grå, hans hjerte træt. Han spurgte, hvordan man finder fred i den sidste vinter. Træerne susede langsomt og lod kogler falde som små klokker. De sagde,
Indånd sneen, smag stilheden, så bliver du rolig. Bjørnen smilede, takkede og forsvandt tilfreds i det hvide vidde. Når jeg tænker på denne scene, føler jeg den samme ro i mig. Jeg tager din hånd og lægger den på en lille fyregren. Føler du har piksen, varm og klistret, duften af sol. Lad denne følelse synke dybt ned i din drøm. Hvert åndedrag bringer mere skov ind i dit hjerte. Og hvert hjerteslag sender tak til de gamle stammer. Du hører måske intet ord, men din sjæl forstår hvert blad i vinden. Jeg fortæller videre, så søvnen kan omfavne dig endnu dybere. En sommer mødte en ung hare en urgammel ej. Han var bange, fordi himlen fuld af stjerner virkede stor. Ejen strakte stille en gren ud, som svajede blødt i vinden. Den sagde, tag ikke himlen som byrde, men som tæppe. Så føler du dig tryg overalt. Haren satte sig under kronen, åndede langsomt, lukkede øjnene. Snart sov han med åbent hjerte, tilfreds som et barn. Jeg ser dit ansigt, ven, og genkender den samme fred. Din vejrtrækning er dyb, jævn, blid. Gløden maler stille skygger på din pande. Over os drejer himlen langsomt videre som et stille hjul. Hver stjerne er en stille vogter af din søvn. Jeg lægger 2 små kogler ved siden af dig. De skal vogte dine drømme som skåle af træ. Måske hører du i drømmen træernes fjerne sang. Den lyder som dyb summen, som jordens hjerteslag. Luk den ind, lad den vugge, lad den trøste. Nu bliver hvert ord langsommere, hver pause længere. Søvnen kommer, blid, varm, sikker. Jeg bliver, lytter, beskytter, tier. De gamle træer våger, stjernerne smiler, dit hjerte hviler. God nat, kære vandrer, drøm dybt, drøm let. Og når morgenen kommer, vil du vågne stærk, men først efter lang, sød hvile. Indtil da giver natten dig 100 bløde åndedrag. Hvert åndedrag fylder dig med varm stilhed, lettere end tåge. Lad skuldrene sænke sig, lad panden glatte sig, lad fingrene hvile. Jorden bærer dig, ilden varmer dig, himlen dækker dig. Alt passer, alt flyder, alt tiger, så du kan smile. Natten lægger nu sin fløjlsbløde kappe dybere over skoven. Bålet gløder stille og tegner gyldne ringe på stammerne. Du ligger roligt, men dit hjerte lytter stadig til de gamle historier. Jeg visker videre, så søvn falder som varm regn over dig. Hør nu om dyrenes hemmelige dans under fjernt stjernelys. I længst glemte nætter mødtes alle skovvæsener på en eng. Græsset glimtede der som dugdråber, selvom ingen måne var at se. De gamle træer åbnede deres kroner og lod sølvfrø svæve. Frøene dansede langsomt ned som snæfnu af duftende minder. En stolt hjort trådte først frem og bøjede ærbødigt sit hoved. Den skevir lyste svagt som små egne sole. Hjorten begyndte at skride, langsomt, værdigt, kreds efter kreds omkring bålet. En ung ræv fulgte ham, let på poterne, med vippende rød hale. Dens øjne glimtede nysgerrigt, dog fulde af respekt for den stille nat. Snart sluttede 2 grævlinge, 3 mus og en smilende ugle sig til. Sammen dannede de en ring, der pulserede stille i stjerners rytme. Intet væsen talte, men hvert hjerte hørte den samme blide melodi. Denne melodi kom fra jordens dybeste kerne. Den lød som 2 langsomme trommeslag, fuldt af lang, fredfyldt stilhed. Ved hvert første slag løftede alle dyr hovederne fulde af tak. Ved det andet slag lukkede de øjne og mærkede kærlighed i jorden. Træernes frø virvlede højere, tilbød sølvstøv som blid sne. Dette støv lagde sig lysende på pels, fjer, blad og mos. Alt glimtede, men natten forblev rolig. Ikke skarp, kun varm. Til sidst sænkede hjorten sit hoved, lukkede cirklen og åndede dybt. Denne dybe vejrtrækning var tegnet på, at festen var endt. Dyrene bøjede sig for hinanden, takkede lydløst og gled tilbage i skygger. Kun græsset fortalte videre, mens det svajede stille i vinden.
Også i dag husker engen, når måneskin blødt lyder over den. Måske hører du netop dette minde skjult i tæppets raslen. Lad billedet af dansen glide blidt ind i din drømmeverden. Hvert skridt fra jorden bliver et roligt hjerteslag i dit bryst. Hvert spring fra ræven kærtegner dine tanker som blød pels. Uglens vinger vifter kølig, klar natluft over din pande. Og de lysende frø sænker sig som små stjerner på din drøm. Træk dette billede ind, hold det kort, slip det så blidt. Dit bryst løfter sig, synker igen, helt i den rolige engstakt. Mærk, hvordan hver fiber i din krop nu slapper mere af. Jeg lægger forsigtigt den sidste gnistende pind tilbage på bålet. Gløden tager over, hvisker stille, alt er godt, sov roligt. Mit blik bliver hos dig, mens din vejrtrækning bliver dybere og jævnere. Snart hører du intet mere end hjerteslag og fjerne stjerner. Jeg smiler stille, takker skoven, takker natten for fred. Nu tiger ordene. Kun ro er tilbage, omslutter dig som blød du. Vinden stryger sagte over bålet og bærer gnister mod himlen. I det fjerne svarer en anden ugle med et blødt, dybt kald. Dette ekko lyder som et løfte om, at alt forbliver bevaret. Så synker du dybere båret af lyd, lys, duft og venskab. Natten begynder langsomt at slippe sit greb. Himlen får et strejf af lys grå, men alt forbliver stille og blødt. Du ligger stadig roligt ved det lille bål. Jeg mærker din fredelige vejrtrækning som lette bølger. Hver bølge flyder lidt langsommere end før. Det er tegnet på, at søvnen holder dig fast. Jeg takker stille natten for dens godhed. Så vender jeg mig igen mod dig. Ven, du har hvilet godt under de beskyttende stjerner. Snart kommer blidt morgenlys mellem træerne. Det vil som et stille forhæng erstatte mørket. Men endnu tilhører hvert øjeblik roen. Jeg taler videre i hviskende tone, så din drøm forbliver sikker. Forestil dig en blid sti af gyldent lys. Denne sti fører langsomt fra mørket ind i den unge dag. Den er blød som det mos, der bar dig i nat. Du går barfod på den, føler kun varme, ingen kulde. Hvert skridt giver dig ny tillid og stille kraft. Fugle vågner langsomt, men synger endnu ikke højt. De hvisker kun små toner, så din søvn ikke brydes. En sart vind bevæger bladene som blide hænder. Disse hænder stryger din pande og beroliger hvert led. Jeg ser dine læber danne et lille smil. Måske drømmer du nu om de funklende dyrs dans. Eller du vandrer med den unge ræv langs den stille bæk. Hvor din sjæl end svæver, forbliver den tryg og fri. Langsomt begynder jeg at lade bålet blive mindre. Jeg fordeler gløderne forsigtigt, så kun blid varme bliver. Røgen stiger i tynde tråde og bærer natten opad. Den hvisker til himlen, at vores ro er lykkedes. Jeg sætter mig ved siden af dig og lytter til den sidste mørke. Den lyder som fløjlsblød stilhed, dyb og venlig. Snart vil fuglesang forsigtigt erstatte denne stilhed. Men endnu behøver vi ingen lyd ud over hjerter og ånde. Jeg taler nu endnu langsommere og lader pauser fyldt med blødhed. Hver pause er en dør til dybere fred. Går du igennem, finder du et rum af lys og duft. Der venter et tæppe af ren morgensol på dig. Det lægger sig snart over dine skuldre, men vækker dig ikke. Jeg lover, jeg vil kalde dig varsomt tilbage, når tiden er inde. Indtil da må du svæve videre, dybere end hver rod når. Skoven bærer dig selv, når din krop allerede er vågnet. Den gemmer et ekko af denne drøm i hvert blad. Når du senere vender tilbage, hvisker ekkoet dig blidt igen. Nu synker også min stemme i næsten lydløs stilhed. Kun få ord skiller dig fra den fuldkomne drøm. Træk vejret dybt, hold kort, slip så igen. Mærk, hvordan jorden samler og fører hver rest af spænding bort. Dit hjerte pulserer blødt, jævnt, sikkert. Med hvert slag glider du videre i fløjlsmørke.
Der venter kun fred, varme og grænseløs tryghed. Jeg smiler, lukker selv øjnene og hører din rolige ånde. Sammen med skoven ånder vi nu i samme stille rytme. Intet ønske forbliver åbent, ingen drøm ubevogtet. De første lyse striber viser sig, men de forstyrrer ikke. De lægger sig kun som blide bånd om dine drømme,